Nu vil jeg snakke om nogle af de forskellige kommunikative funktioner, der bliver anvendt i Tony Bonde-videoen. En af de sociale kommunikative funktioner er i starten, hvor han siger, nu sidder du kraftedeme garanteret og spekulerer på, hvad Tony nu har hævet ud af skuret. I den her video er der jo tale om en envejskommunikation, i det vi jo ikke kan tale tilbage til Tony Bonde, da det er en video på YouTube. Men her etablerer Tony en forbindelse med modtageren, og ligesom siger, nu sidder du, og henvender sig direkte til modtageren. En informativ kommunikativ funktion. Det første eksempel vi har, det er hvor Tony ligesom snakker om den her crosser og hvilke funktioner den har, og siger at den har 440 kubik og at den kører 200 km på knap en tankfuld. Her kommer Tony med hårde fakta og informerer om den her crosser og det siger sådan er det, og det er jo sådan fint nok at man kan sælge den. Så det er en informativ kommunikativ funktion. En metakommunikativ funktion er hvor han siger jeg fandme om han ikke er her igen, hvor han refererer til en tidligere Tony Bonde video, hvor han kommer første gang og bliver introduceret den her Tony Bonde karakter, og nu refererer han så til den video. Også hvis man har set nogle af de senere videoer i serien, så jeg fandme om han ikke er her igen, så kan den ligesom også stå i forlængelse af dem. Det er ikke sådan en hårdt defineret rækkefølge, undtagen den første er først. Så derfor er det en metakommunikativ funktion. Der kommer et lille poetisk indslag i form af den her sætning, et par gule handsker i valgfri farve, som vi også kommer ind på senere, men det er en selvmodsigende sætning, da de ikke både kan være gule og i valgfri farve, så kan du kun vælge gul, hvorfor der ikke er andet valg. Nogle af de impressive kommunikative funktioner vil være, Tony vil give, du vil have, lad os finde ud af noget, og fjerde for alle af penge. Tony vil give, du vil have. Det er jo ikke sikkert, at modtageren vil have, når man starter med at se videoen, men Tony tillægger modtageren den rolle, at modtageren vil have. Tony vil give, lad os finde ud af noget. Der lægger han op til action, og ligesom siger, nu kan vi løse det sådan her. Fjeder for alle penge. Hvis du får fjeder for alle pengene, hvad får man så resten af crosseren for? Hvorfor det får fjederne til at fremstå ekstra lukrative, og som om du køber hele crosseren kun for fjederne, i og med at det jo ikke er normalt måde man gør det på, så fremstår den her sætning som lidt unormal og skal få modtageren til at tænke lidt mere over det. Jeg vil snakke lidt om, hvorvidt der er spil i sproget i vores medieprodukt. Videoen med Tony Bonde. Og der er afgjort spil i sproget. Sproget er meget unikt. Det skiller sig virkelig ud fra det danske normale sprog. Og hvordan vil vi se nærmere på nu? Først og fremmest er der det foregående eksempel, Kåre var inde på, omkring de her par gule handsker i valgfri farve, hvor Kåre nævnte, at det modsagde sig selv. Det er jo ligesom en meget absurd sætning, at man kan få et par gule handsker i en valgfri farve. Og det er jo ret unikt. Så er der også et ret specielt ordvalg, hvor Tony siger om en kniv, efterlader sjældent andet end stilhed og uopklarligt grasværk. Og grasværk er ligesom noget, der er blevet ødelagt. Men det er nordjysk, hvilket er værd at bemærke sig. Og samtidig så er klippet, eller videoen er klippet specielt sammen i det her framing, hvor man ser en masse klip, der er klippet meget kompakt, som også kan fremhæve nogle gentagelser. Så hvis han slutter en sætning med et bestemt ord, så det næste klip bliver klippet så tæt op af, at pausen mellem sætningerne bliver unaturligt lav, og det ord, han så slutter sætningen med, er så også det ord, der kan være med til at gentage den. Eller, starte den næste sætning. Et eksempel på det er, når Tony siger, vil Tony sælge den? Vil Tony sælge den? Så bliver der klippet, og så starter den næste sætning. Så der kommer virkelig smæk på sproget.
Noget andet, der også indgår, er talesprog. Talesprog er jo nogle bestemte vendinger, som befolkningen, eller i hvert fald store grupper, kender betydningen af, selvom den ikke indgår direkte. Et eksempel er, Tony har altid en S i ærmen, og der vil de fleste danske lyttere jo kunne genkende det her talesprog som, at han har lidt ekstra, en ekstra overraskelse gemt. Der er også de her gentagelser, som jeg allerede har været kommet ind på, men der er også vildt mange bandeord. For eksempel siger Tony om crosseren, han sælger fra 0 til 100 på møg hissevis. Med andre ord, den har travlt, den har møg travlt. Fy for satan, hvor har den travlt. Det er jo en forholdsvis lang sætning for indirekte eller implicit at fortælle, at crosseren kører stærkt. Og der indgår jo også møg travlt og fy for satan som bandeord. Og som jeg allerede har været inde på, er der en del rim. Her har vi et eksempel på et rim, som Tony bruger. En forbandet fin fornemmelse og smække kridtstænger omkring sådan en fartlederlig klattermis. Her har vi i starten af sætningen et bogstavrim, en forbandet fin fornemmelse, da alle ordets bogstaver starter med det samme bogstav. Eller ordets forbogstaver. Der indgår også utrolig meget billedsprog. Det er virkelig noget, som Tony slår sig på. Eksempelvis indgår der metaforer. Og et eksempel på en metafor er, hvor Tony snakker om en kniv, han sælger, men han nævner ikke ordet kniv direkte. I stedet siger han, noget der er så spids, du skal have tilladelse til at bære den. Og hvis man ser på billedplan, så er det jo ret abstrakt, noget der er så spids, som du skal have tilladelse til at bære den. Men på realplanet betyder det jo egentlig bare en kniv, hvor der så også er en reference til knivloven. Der er også tale om et andet billedsprog, en litose, hvor Tony siger om crosseren, han sælger, aerodynamisk, så det kan mærkes i øjenbryn. Det her billedsprog er lidt specielt, fordi hvis noget er aerodynamisk, vil det jo netop gøre kørslen mere let, og der vil komme mindre svingninger i bilen, så det burde kunne mærkes mindre i øjenbrynene. Og det er jo egentlig ret selvmodsigende, hvilket netop kendetegner en litose, som enten er en brug af ironi eller en underdrivelse. Der er flere billedsprog, også mange flere end vi når at komme omkring, men jeg vil alligevel komme med nogle flere eksempler. Der er også tale om en objektliggørelse, hvor Tony nævner en bitte skrigeballon, der dårligt kan forstå en trussel. Her er tale om et lille barn. Det kan det i hvert fald tolkes som, hvis man kobler det sammen med meget andet, der er sagt igennem videoerne, eller bliver sagt. Og her bliver det lille barn gjort til en skrigeballon, et objekt. Samtidig er der også et eksempel med, at en lygte, han sælger, kan lyse igennem en rødhåret. Og det er jo også bare et sjovt eksempel på billedsprog. Og det sidste billedsprog, jeg har taget med som eksempel, lyder: godt nok er den adræt, som en buk er reddet for en riffel, men den kan ikke følge med i rævegrav. Og det her er et ret specielt billedsprog. Først og fremmest er det et rim. Adræt, som en buk er reddet for en riffel, der har vi et bogstavrim igen. Vi har en sammenligning i, at crosseren er adræt som en buk, så vi har både et rim og en sammenligning, men det kan ikke følge med i rævegrav, som så også er en metafor for nogle steder, som er svære at komme hen til. Men hvis man så ser på hele sætningen, så er det jo en sætning, hvor der indgår mange forskellige slags billedsprog og andre sproglige virkemidler, som ligesom kører over den her jagtsemantik, selvom der er en helt anden betydning på realplanet. Og det kan faktisk det kan være argumenterbart, at det er en allegori, hvor man ligesom har en fortælling eller en mindre sammenhæng af teksten. Det kan også være en hel tekst, men i det her tilfælde er det en enkelt sætning, som så har en helt overført betydning, hvor det ikke bare er små enkelte dele, som det er tilfælde ved eksempelvis bare en simpel metafor. Det var det, jeg havde at sige til billedsproget. Nu vil jeg snakke om domænetab. I den her Tony Bonde video forekommer næsten intet domænetab, da Tony jo næsten udelukkende snakker på hans regionalsprog. Han bruger
ord, som er meget egnsbestemte, og han snakker kun dansk. Han omtaler ikke engang den her crosser som en crosser, da crosser jo er et engelsk ord. Han bruger kun danske ord, så der er intet domænetab i videoen. Det næste fænomen, vi vil snakke om, det er fra gaden til skærmen og tilbage igen. Turbomodul kiggede på det nordjyske, kiggede på, hvad man sagde, og synes egentlig, det var rimelig sjovt, nogle af de vendinger og gamle udtryk, der blev brugt i Nordjylland. Så man noterede dem og konstruerede den her Tony Bonde-figur, som er en rigtig, rigtig meget sådan lusket krejler og sådan noget. Og så lagde de Tony Bonde på YouTube, og det blev et kæmpe hit. Så folk i Indre København begyndte at bruge nogle af de her vendinger, som de har lært fra Tony Bonde, men som jo egentlig stammer fra Nordjylland. Og det er et meget interessant fænomen, at det sådan ændrer sig på den måde. Turbomodul har også andre karakterer og andre serier, hvor der også er mange udtryk fra, der bliver brugt mange andre steder i Danmark. De fleste af deres andre karakterer er også fra Nordjylland. Så det er en interessant udvikling, de har foretaget der med de her ord. Turbomodul sætter også lys på mange pædofilisager, og sådan mange af deres karakterer kommer med nogle meget kontroversielle holdninger til det her med børn, og hvordan børn skal opføre sig. Tony Bonde kommer jo blandt andet med hans skrigeballon, og en lille størrelse, der knap nok kan forstå en trussel, og sådan en lille sjæl, der savner sin mor og far. Det er jo alle sammen referencer til pædofili, og det hører ind under det her satire og humor, som Turbomodul næsten udelukkende gør brug af. De snakker om pædofili. Man kan snilt få brug for begge dele, hvis man skal indhente sådan en lille størrelse, som savner sin mor og far. Hvor en lille størrelse, som savner sin mor og far, det vil jo være et barn. Og hvis man skal indhente et barn, hvorfor skal man indhente det på en crosser? Det er en direkte reference til pædofili. Og Tony Bondes video trækker jo også meget, eller det element, der er med til at gøre den sjov, er jo, at de trækker på de stereotype forestillinger om nordjyder, der måske er opstået ved nogle af de her pædofilisager, der har været i Nordjylland, for eksempel Brønderslev-sagen, og så tager det op og gør det til satire. Og det åbner i hvert fald flere diskussioner, blandt andet om man kan tillade sig at lave sjov med noget, der er så alvorligt, eller om det på den anden side kan være med til at italesætte det. Så det er i hvert fald også noget af det ret væsentlige. Ligesom de også snakker om sådan en ting som mor. Vi ved jo alle sammen, hvad det her lugter af, og det skal jo ikke kunne spores, før Tony han introducerer de her handsker. Når man tager handsker på, efterlader man jo ikke fingeraftryk, og fingeraftryk er jo blandt andet en af de ting, politiet bruger, når de skal finde en mistænkt. Så det at kunne skjule sin fingeraftryk, det vil jo lægge op til illegal aktivitet. Og sådan noget som tyveri, med at ikke nok kan den løbe stærk om dagen, den kan også snige sig om natten. Hvorfor skulle man have brug for, at den crosser sniger sig om natten, hvis du ikke skal ud og lave villaknæk eller foretage andre illegale aktiviteter? Det var, hvad vi havde at sige til Tony Bonde-videoen. Så for lige kort at opsummere den her Tony Bonde-video, så er det en meget gæv karakter, som optræder i et stykke velsnittet satire, som bringer sproget fra gaden til skærmen og tilbage igen, ved hjælp af meget kraftig brug af billedsprog, og ligesom behandler nogle af de her samfundsproblemer og samfundsnormer ved at omtale dem på en lidt uortodoks måde.